Hvad så sammen, og velkommen til endnu en ny video. I dag der vil jeg lave en video om, hvor jeg snakker om fodbold, og det glæder jeg mig til at optage. Jeg har ikke rigtig planlagt det helt store, men det kommer vi til efterfølgende. Jeg vil lige hurtigt lave den her intro, inden jeg går i gang, fordi som I nok ved, så er jeg nemlig blevet hacket, og det er derfor, der ikke rigtig har været nogen FIFA-videoer. Men der er kommet en ny status på det, og jeg tænkte, jeg gad ikke bare tweete om det eller noget, fordi så kan det godt være, at I ikke så det. Jeg vil ligesom gerne have, at det når ud til så mange som muligt, hvad status er, i stedet for bare at skrive det på Twitter, eller følg link i beskrivelsen, eller skriv det i kommentarfeltet på den der video, hvor jeg sagde, at jeg blev hacket. Jeg ved ikke, hvor mange statusopdateringer jeg kan lave i løbet af det her forløb, hvor jeg sådan er hacket. Men vi er nået videre til næste punkt nu, som er EA. Jeg har været i kontakt med. Jeg har fået min account tilbage. Det så vi jo allerede dengang, jeg fik accounten tilbage. Jeg har fået nyt sikret spørgsmål, der er 2 trin på. Jeg har forsikret min mail. Jeg burde ikke blive hacket igen. 7-9-13. Ikke fordi der er noget hack lige nu. Så spørgsmålet selvfølgelig bare, og jeg får det spørgsmål utrolig meget, jeg vil gerne nå til så mange som muligt. Har jeg fået mine ting tilbage? Nej. Får jeg mine ting tilbage? Vi håber. EA har sagt til mig, de kigger på det. De har fået mine oplysninger i forhold til, hvem jeg havde, hvor mange coins jeg havde. Og de kan så gå ind og kigge i spillet i den periode, hvor det skete. Hvilke spillere der ligesom blev solgt for, hvor meget, sådan, var det en unaturlig pris. Jeg ved ikke, hvordan det hele det forløber, men i hvert fald, de kigger på det. De siger dog, der tager noget tid, fordi der har været så meget aktivitet på min account. Så de satte sig faktisk, jeg tror han sagde et par uger. Og det er selvfølgelig ikke så godt, men det er selvfølgelig bedre end ingenting. Så må vi så se, hvad vi skal lave i mellemtiden. Så ja, det er status indtil videre. Jeg har fået min account tilbage, men jeg har ikke fået mine ting tilbage. Der kan gå noget tid, men EA arbejder på det. Og så forhåbentlig, så kan jeg opdatere senere og sige, at jeg har fået mine ting tilbage. Hvad ved. Men ja, nyd den her video, som jeg ikke ved, hvordan kommer til at gå. Det er lidt mere tid siden, jeg har lavet en af de her videoer, hvor jeg bare sidder og snakker. Og egentlig bare giver min mening inden for et bestemt emne. Men jeg tænkte, vi vil gøre det i dag. Og det er en rimelig passende dag at gøre det. I hvert fald, når man kigger på det emne, vi tager fat i. Det her, det er nemlig endnu en episode, eller hvad end du vil kalde det, af serien, der hedder Min Mening. Nok en af de sjoveste serier, jeg nogensinde har lavet. Mest fordi, at jeg elsker at snakke om fodbold. Alt inden for min mening indtil videre har været fodbold, og jeg tænker også, at vi kommer til at holde inden for det. Og i dag, som der står i titlen, der skal vi snakke om Liverpool. Og hvorfor lige Liverpool? Liverpool lige pt. Er det mest omdiskuterede hold i hele fodbold. Og jeg ved, jeg har rigtig mange følgere derude, som er kæmpe Liverpool-fans. Og de har ofte det indtryk af, at jeg fuldstændig hader Liverpool. Inden for næste måneds tid, og halvanden måned cirka, der slutter Premier League. Og når Premier League slutter, så kommer jeg til at lave en reagere på min Premier League-forudsigelse. En lille spoiler. Det er ikke en spoiler, fordi det havde jeg i min Premier League-forudsigelse. Der havde jeg Liverpool som nummer 6. Og spoileren er egentlig bare, at det ender Liverpool selvfølgelig ikke. Og i løbet af året, jeg får stadig kommentarer på den video. Jeg har fået over 300 dislikes på den video, fordi folk bare går ud fra, at jeg har decideret had til Liverpool. Og jeg tror, det var den video, der ligesom kickstartede det hele, fordi at jeg siger, at Liverpool skal ind 6. Og med tiden, som Liverpool har kommet videre, de har fået Dan Van Dijk, som de virkelig havde brug for. De er kommet videre i Champions League, de ligger stadig med i top 4. Top 3 er nærmest allerede lukket. Potentielt altså inden nummer 2 i Premier League, så får jeg flere og flere kommentarer og flere og flere dislikes fra Liverpool fans, der er bare sådan, du er det dummeste menneske på jorden. Så i dag der vil jeg bare give min ærlige mening omkring Liverpool. Og til jer, der ikke ved det, så har jeg er Arsenal-fan, og jeg har været Arsenal-fan siden 2006. Der er sikkert nogle af jer, der ikke engang er født i 2006. Men jeg kan også godt lige så godt sige nu, og det er ikke rigtig noget, jeg har talt offentligt om før, at hvis jeg ikke var blevet Arsenal-fan, så var jeg med 90% sikkerhed blevet Liverpool-fan. Jeg har altid haft stor respekt for Liverpool som klub. Det var altid den eneste klub i Premier League, den tid jeg så med, der havde en fast dansker i startopstillingen. De havde Daniel Agger, hvilket altid gjorde det lidt interessant at følge med i Liverpool. Steven Gerrard var en person, du var tvunget til at se op til. Han var en rigtig leder. Som årene gik, ens yndlingsangriber blev jo nærmest bare sådan, for hele verden var bare Fernando Torres. Alle kunne lide Fernando Torres. Og da man blev ældre og ældre som fodboldfan, og indså, at fodbold handler om mere end bare de gode spillere og resultater. For det er på det her tidspunkt, der er Liverpool. Jeg begyndte først at følge med i fodbold året efter, at de havde vundet Champions League. Så det vidste jeg ikke engang noget om. Og så er de så i finalen mod Milan i 0-8-0 eller 7 eller sådan noget. Men ellers så præsterede Liverpool jo ikke det helt store. Men som årene gik, så var det altså ikke bare de der store navne, Gerrard og Torres. Så begyndte man at få øjnene op for, at fodbold er mere end stjerner, mere end penge og ikke mindst mere end en trofæer. Mest fordi, at jeg var Arsenal-fan, så der var ikke noget, der hed trofæer for mig. Og der kan jeg huske, at jeg bare med det samme faldt for Anfield og You Never Walk Alone. Det var simpelthen ikke... Okay, stemningen var egentlig også fin igennem kampene. Men det var primært før kampen, det man sådan hovedsageligt lagde mærke til. Og det har jeg aldrig haft som Arsenal-fan. Jeg har aldrig haft det der med, at for stadion, det bare larmer, og man tænker gåsehud og sådan noget. Det har jeg haft sådan
to gange måske. Hver gang jeg hører You Never Walk Alone, så er bare sådan... I et split sekund, så føler man sig nærmest som Liverpool-fan. Og det er dumt at gøre, fordi det er jeg ikke. Jeg er ikke Liverpool-fan. Men alt det Liverpool står for, i hvert fald er begyndt at stå for, det har rigtig meget med Jürgen Klopp at gøre. En træner har selvfølgelig utrolig meget at sige i forhold til, hvordan klubben skal ses på for resten af verden. Men det synes jeg er så fedt. Jeg er så stor tilhænger af Jürgen Klopp, og måden han sådan går til fodbold, hans tilgang til fodbold, hans spillestil gør det bare sjovt at se fodbold. Det er ikke nogen hemmelighed, jeg har været Wenger out siden 2013, tror jeg. Det er 5 år. Det er 5 år, hvor min glæde ved fodbold reelt set bare er gået ned ad bakke. Og jeg vil altid støtte Arsenal medgang, modgang, se alle deres kampe. Men jeg må også være realistisk og sige, at glæden ved at se Arsenal er der ikke lige så meget, som den har været før. Og så selvom jeg ikke holder med andre klubber end Arsenal, jeg holder ikke med noget dansk hold, jeg holder ikke med noget spansk hold, så kan jeg sagtens finde glæde i at se andre hold spille. Og hvis der er et hold, jeg nyder at se spille allermest, tror jeg. Det er bare fordi, de har en kombination af det hele. Så er det Liverpool. Men til så siger de, at de kan spille bedre fodbold, de er så begyndt at falde lidt. Men problemet med Manchester City er, at jeg har ikke nogen connection til dem. For mig er det bare en købklub, og tilskuerne har fulgt dem, siden de begyndte at få succes. Hvor jeg ved, at Liverpool-fans, du kan kigge ud på tribunerne, og der står altså så mange folk, der er 50 år plus, der har fulgt dem i hele deres liv. Stemningen, der er altid udsolgt på Anfield. Stemningen er begyndt at blive bedre. Mest fordi resultaterne selvfølgelig begynder at blive bedre. Men hvis jeg sidder og siger alle de her ting omkring Liverpool, og jeg virkelig oprigtigt mener, at jeg har et godt forhold til Liverpool, hvorfor er det så, at jeg siger, at de skal ende 6 i Premier League? Og det der problemet med min forbindelse til Liverpool er, at det er min connection mellem mig og Liverpools fans. Den er virkelig ikke specielt god. Jeg har utrolig meget respekt for Liverpool som klub, men det er igen, det her er min ærlige mening. Liverpool har, og jeg siger det åbenligt, de har nogle af de mærkeligste fans, jeg kender. Tag betragtning af, at det er en klub, der aldrig har vundet Premier League. Og hvornår har de sidst vundet sådan et ordentligt trofæ? Selv os, vi vinder 3 FA Cups de sidste 4 år, og jeg er ikke tilfreds. Og Liverpool, de vinder ingenting. Men alligevel så forventer alle Liverpool-fans, at alle andre fans skal se Liverpool som det bedste hold i hele verden. Og hvis man ikke siger, at Liverpool vandt Champions League inden sæsonen startede, nu er de så i semifinalen, så er det faktisk realistisk, så er man en idiot. Hvis man ikke sagde, at Liverpool vandt titlen i Premier League, så havde man ikke forstand på fodbold. Det var ikke fordi, at jeg lagde Liverpool uden for top 4, at jeg fik hate. Det var fordi, at Liverpool ikke skulle vinde titlen. Og da jeg sidder og læser de her kommentarer, så er jeg bare sådan, de mener det rent faktisk. De er rent faktisk seriøse. Liverpool fans, de er så passionerede. Men jeg tror, en del af dem er simpelthen også hjernevasket. Og det er der, den går galt. Det er derfor, jeg har fået så mange dislikes. Det er fordi, Liverpool fans, de kan ikke lide mig. Og jeg har aldrig rigtig lært at forstå dem. Selvom jeg har utrolig meget respekt for klubben, så forstår jeg dem bare ikke. Det er ikke en hemmelighed. Jeg er utrolig gode venner med Lasse Bækkelund. Men jeg kommer aldrig til at forstå det der med, at han rent faktisk synes, at en spiller som Jordan Henderson, hvis det stod til ham, så skulle han sikkert vinde Ballon d'Or. Og Liverpool fans har en tendens til, at de kan ikke rigtig se deres egen fejl. Hvis en Liverpool-spiller filmer, ikke indrømme det. Hvis en Arsenal-spiller filmer, så sviner jeg ham til. Det er Danny Welbeck gjorde mod Milan. Jeg har svindt ham til lige siden. Men hvis Mané filmer, så er der straffespark, selvom det er kæmpe film. Hvis Manchester City bliver snydt klart og tydeligt for 2-0 mål i går, hvor det første er Karius, så Milner, der rører bolden, så hen til Sané, der sparker den ind, så kan der aldrig nogensinde være offside. Og så i stedet for Liverpool-fans siger, at vi var heldige i den her situation, så siger de, men kan du huske 1-0-målet, hvor Raheem Sterling snittede en ude af balance Van Dijk? Ikke rigtigt. Jeg kan ikke se det. Der synes jeg lige, Liverpool-fans, de skal til at... For mig, der skal de stramme op. Det gælder desværre rigtig, rigtig mange fans. Og jeg ved ikke, om det kun er mig, der bare sådan, jeg kan godt, hvis mit eget hold, de laver fejl, hvis de filmer, hvis de begår frispark, hvis de får dommerhjælp, så indrømmer jeg det, fordi det er en del af fodbold. Det er ikke en god del af fodbold, men det er en del af fodbold. Men igen, det er bare min mening. Liverpool fans, jeg ved også godt, de er overhovedet ikke enige. Det var så mærkeligt, hvis de selv kunne se, at alt det, de siger, ifølge mig i hvert fald, er mærkeligt og forkert. Men det er fair, I holder med klubben. I har en fantastisk træner. I har en fantastisk trup. I har en fantastisk fankultur. You Never Walk Alone, Anfield, der er god stemning. Der er potentiale i klubben med spillestil. Genpresset noget af det, der virker allerbedst inden for fodbold. Og det er det, Liverpool gør allerbedst måske i hele verden. Frontrivende foran Salah, Firmino, Mané. Det er hurtigt, det er teknisk, det er effektivt, og der er slutprodukt på. Og jeg har da også en forhåbning om, og det burde jeg ikke sige, men jeg har da en forhåbning om, at Liverpool går hen og vinder Champions League. Fordi jeg elsker engelsk fodbold, og jeg har altid haft respekt for Liverpool. Men problemet var, jeg ved ikke, hvis Liverpool vinder Champions League, så er Liverpool fans næsten ligeglade med, at de vinder. Så er de bare glade for, at de kan håne andre med, at de ikke har vundet. Og sige, at de har et eller andet trofæ her og der, bum bum bum. Og det er det, jeg synes, der er lidt synd. Der er rigtig mange Liverpool fans, som selvfølgelig ikke er sådan her.
som selvfølgelig var utrolig glade for klubben, og ikke gider bruge tid på at håne andre. Og når man så siger, hvad, I har aldrig vundet Premier League, så går de helt i baglås. Det er også kedeligt, hvis alle har den samme mening. Så jeg håber ikke, alle har den samme mening som mig. Jeg håber bare, at Liverpool fans forstår. Jeg har intet andet end respekt for klubben. Jeg elsker jeres spillestil. Men når jeg placerer jer 6, er det ikke fordi, jeg har noget mod klubben. Så er det fordi, I ikke kan forsvare. Og så går I ud og køber en forsvarsspiller, som jeg sagde, I skulle have gjort for et år siden. I køber ham 1. januar. Og sjovt nok har I ikke kunnet forsvare siden. Hvorfor så bruge tid på at vende tilbage til at hate på mig for noget, jeg sagde for et år siden, når jeg tydeligvis havde ret? Og I skal ikke komme og sige, at I vidste, inden sæsonen startede, at Mohamed Salah ville være så god. For det er løgn. Hvis Liverpool aldrig havde købt Van Dijk, og Salah havde vist Roma-niveau, hvor han var den hurtige spiller, men uden slutprodukt, til Liverpools svar for Josef Poulsen, så havde Liverpool ikke haft det så nemt i Premier League, hvis ikke de ikke kunne få top 4. For det kunne de godt, for Chelsea og Arsenal har været langt under niveau, så de kunne sikkert stadig godt have fået top 4, men det havde ikke været så sikkert. Men jeg tænker, jeg vil lukke den her. Jeg forventer ikke, alle er enige, men jeg forventer i hvert fald bare, især de Liverpool-fans, der ser med. De har lyttet til, hvad jeg har sagt, og forhåbentlig bare taget det til sig. I behøver slet ikke være enige. Men i hvert fald, om I er Liverpool-fans eller ej, så håber jeg virkelig, I nød den her video. Hvis I gerne vil have flere af de her videoer, hvor jeg skal snakke om fodbold, måske om generelle hold, eller spillere, eller et eller andet, så smid et like på den her video. Igen, du er velkommen til at smide et hold, spiller, eller hvad du end synes, jeg skal give min mening om i kommentarfeltet. Alt muligt held og lykke til Liverpool i Champions League. Jeg håber lidt, I vinder. Og så ses vi næste gang. Hej hej.